Du ser sådan helt... Hvordan er det? Hvordan har du det lige nu? Jamen, jeg er så lettet og glad, og det gik bare rigtig, rigtig godt, og der var så fed stemning inde i salen, og alle folk var bare med og klappede, og ja. Nu har du lige fået en lille badekåbe på, kan ja, jeg se. Hvad med lige mine sengestrømper. Ja, hvad med fødderne? Er det ikke lidt koldt, det andet? Jo, jeg plejer at gå rundt i sådan nogle store nisseagtige støvler, jeg sover med for at holde varmen, mens jeg går herude og venter. Så dem skal jeg lige have fat i. Emily, lige den sidste hilsen til dem, der skal sidde hjemme og stemme på dig. Hvad vil du sige til dem? Ordet er dit. I skal stemme på den her sang, fordi det er en sang med et fantastisk budskab og tekst og melodi, og den er virkelig velskrevet, og jeg ved bare, at det er en sang, der vil kunne gå hele vejen, og vi vil kunne vinde det internationale Grand Prix med den her sang. Så stem Danmark. Super, tak for det, Emilie, og held og lykke. Tak skal du have.